for jer. Se jer og sende sms-spørgsmål her til kommentatorboksen, nummeret 1231. Skriv ESB, og så et mellemrum, det skal være de fire første anslag af jeres besked. Og altså derefter send dem til 1231. Man venter på jeres spørgsmål, og det glæder mig da også at høre. Og det bliver et super hop for Eisenbichler. Og som jeg jo nævnte i starten af konkurrencen, Markus Eisenbichler, den eneste af de 20 højst rangerende på startlisten på verdensranglisten nu, som ikke har et 200 meter hop. Den rekord, den faldt altså i dette øjeblik, 206 meter, det er hans nye personlige rekord. I går forbedrede han sin gamle rekord til 198,5 meter, nu er han altså oppe på 206 meter som personlig bedste. For jer, se jer og sende sms-spørgsmål her til kommentatorboksen, nummeret 1231. Skriv ESB, og så et mellemrum, det skal være de fire første anslag af jeres besked. Og altså derefter send dem til 1231. Man venter på jeres spørgsmål, og det glæder mig da også at høre. Og det bliver et super hop for Eisenbichler. Og som jeg jo nævnte i starten af konkurrencen, Markus Eisenbichler, den eneste af de 20 højst rangerende på startlisten på verdensranglisten nu, som ikke har et 200 meter hop. Den rekord, den faldt altså i dette øjeblik, 206 meter, det er hans nye personlige rekord.